vi fik Long John for 260-210. Kanalerne eller channels, hvordan med dem? Jamen det er Østenvinds spot, ikke? Ja. Det er nok det mest finfølgende spot af dem alle sammen med vindretning. Okay. Det ligger inden for 20 grader, stort set. Det er sådan en meget smal stribe, man ligger og sejler i, ikke? Så hvis vinden den kommer for meget fra den ene og den anden side af, så går den til at banke ind i bredderne. Ja, ja. Så jeg vil sige ren øst. Så det bliver 80-100. 80-100. 80-100. Ja. Det er den ene af dem. Jeg skulle måske lige kigge på kortet for at være helt helt sikker, fordi der er en lille vinkling på det. Ja. Har du? Jeg har kort, men den tager vi bagefter. Sjælagunen, er det, men det er jo egentlig det, vi snakker om der også. Ja, den er også meget, meget finfølgende. Ja, men lagunen tager, den ene af kanalerne løber jo egentlig fra lagunen og hele vejen ned, ikke? Jo, det gør den. Og der vil du egentlig kunne sejle i, og det er stik østenvind. Ja, det er stik østenvind. Ja. Hvis den er 90 grader, så kan man helt sikkert sejle dernede. Ja. Det kan man. Vi tager den lige på kortet bag. Hvad med krik? Krik er absolut multispot, altså den kan virkelig klare meget. Det eneste den står af på er, skal vi se engang, den begynder at stå af mellem 45 og nord-nordvest. Der begynder den virkelig at stå af. 45, hvad er det så? Så hvis vi siger nord-nordvest, hvad er det? Det er 340 over til 45 grader. 45-340. Okay. Der er den ikke så sjov at sejle i hvert fald. Der går det galt. Det sjoveste at sejle i er 270 og deromkring. Og ellers er den ret sjov i faktisk mellem 270 og 180. Fra 180 til 270? Ja. Der er den sjov. Der er den sjoveste, ja. Ja. Men den er også, den er også ret god i 90, altså ren øst. Det vil jeg sige. Okay. Og hvad siger vi så med Vandesø? Vandesø er jo helt klart et nordvestvindspot. Der høvler den, hvad det hedder, vinden ind. De er ret på stranden forneden der, ikke? Ja, ja. Så 315, det er udgangspunktet for Vandesø. For Vandesø, og så skal vi lægge lidt ekstra til der. Det er så også der, hvor du opnår